Så er der simpelthen kommet nyt legetøj. Det her, det er den nye BWT Perla anlæg. Og det passer jo hammer godt til mit nye smart home. Så skal bare se at få det installeret, så vi kan komme i gang og se, hvad det egentlig dur til. Hvis man kigger over i hjørnet, så har jeg allerede et anlæg i forvejen. Og det er under 2 år gammelt. Folk tænker sikkert, hvorfor overhovedet skifte ud nu? Det, der er fedt ved det her nye Perla, det er, at det er smart home integrerbart. Det vil sige, at der er en ferietilstand, som for eksempel, når vi tager på ferie, så kan man lige slå over på appen og sige, oh, det skal ikke arbejde så meget nu. Der er en bedre brugervenlighed, og så kan jeg få en notifikation, hvis der er lavt saltniveau. Desuden så er der også en feature, der hedder vandskader. Det er ligesom ens brandalarmer. Man håber aldrig, man får brug for dem. Og det er der simpelthen også i det her anlæg, som gør, at sikkerheden i forhold til ens hus, den gerne skulle blive endnu bedre. Desuden så kan den her lidt større anlæg også give mig mere kalkfrit vand. Det lille hårde, det skal regenerere cirka en gang om dagen, hvor det her anlæg her, det kan hele dagen komme med kalkfrit vand. Så er vi ved at få installeret det nye anlæg her, Perla-modellen. Man skal lige huske, at så lige for at have lidt større skab, fordi det er lidt nørklearbejde, når man kører sådan et lille 50'er skab. Så lige for, at der er lidt mere plads, sådan så man ikke skal muse for meget rundt med de helt små fingre. Det kører simpelthen bare herinde i skabet. Jeg kan se her, der er salttabletterne, og jeg har ikke fyldt noget på endnu, men jeg har haft det i et par måneder. Det kører egentlig bare super godt derudad. For at styre det hele, så behøver jeg ikke gå ind i skabet, men jeg har faktisk en app herovre, som viser, at om 100 dage, så skal jeg have fulgt nogle nye salttabletter på. Og scroller længere ned, så kan jeg faktisk se, at jeg har brugt et par kubikmeter vand de her dage, og jeg kan også se, hvad saltforbruget har været i tirsdags, der har været lidt og sådan noget. En feature mere, det er faktisk, at hvis jeg tager på ferie eller ikke er hjemme, så kan jeg aktivere ferietilstand, sådan så at anlægget ikke står og kører derudad, og det heller ikke bruger så meget strøm. En anden fed feature, det er, at herovre ved min tørretumler og vaskemaskine, der har jeg lagt sådan en wireless guard. Og det er en sensor, der gør, at hvis der nu går hul på et vandrør inden bagved herinde, så vil den simpelthen sende et signal over til mit perleanlæg, som vil lukke for vandet af vandtilførelsen her til huset. Og det betyder faktisk, at vi på vores forsikringer har sparet 500 kroner om året i at bare have de her sensorer rundt i huset. En anden fed feature, det er, at I kan jo se i baderummet her, at det er jo ikke, fordi der er vildt meget kalk rundt på tingene her. Og vi har boet her i huset snart 2,5 år. Og det er altså ikke, fordi vi på nogen måde er rengøringsfreaks. Men anlægget, det fungerer altså efter hensigten og sørger for, at kalken ikke får taget over på vores badeværelse. Dejligt, mindre rengøring, som vi ikke gider.